under starterens kommando. Og starten er gået til Zelandia advokater Dansk 1000 Guinness. Godt fra start i inderbanen var nummer 1 Bichu, der kommer hurtigt frem. Det gør også 7 Surface Paradise, der spyder frem sammen med 8 Marina. Længere ud af 9 App Core gående bag dem har vi 5 Magnum. Men op i fronten så er 7 Surface Paradise, der overtaget ringen for nummer 1 Bijou efter længde til 8 Marina herefter 3 længder ned til 3 Not Today, der nu får marchorder og går stærkt pull op til de 3 første. Herefter har nummer 9 App Core. Og så har vi Marina og 3 Not Today. Men oppe foran så er det stadigvæk 7 Surface Paradise, for en Bijou, for en Marina, for en Not Day, herefter 4 Pinsen, efterfulgte 5 Magnum, afslutter feltet, 2 Reliable Calras og 9 Abco. De er på vej rundt i opsvinget ind på den lige bane, anført af nummer 7 Surface Paradise for Aarhus. Inden ved inderbanen er det 3 Not Today, der har svært ved at finde pladsen. Uden på den kommer 1 Bijou. Men det er stadigvæk nummer 7 Surface Paradise. På inderbanen prøver Not Today at komme frem. Et Bijou er kommet godt op i yderbanen og har overtaget føringen. Det er et Bijou, der er gået op foran. Det er nummer et Bijou. Så kommer de ud i yderbanen. Princeton kommer godt. Det samme gør Reliable Calras. 4 Princeton og Reliable Calras. Og nummer et Bijou i inderbanen. Det er hårdt kamp på stregen. Jeg tror lige akkurat, at nummer 4 Princeton